Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Forza Horizon 4. Oh, hvad nu det her? Available Best of Bond, Outfits and 10 Iconic Cars from 50 Years. Okay, så jeg kan... jeg kan åbenbart købe James Bond-biler. Lad os lige tjekke de her ting først. Hvilke biler har jeg? My Cars. Nu er vi hjemme i vores hus, så kan vi se på vores biler. Så vi har kun de her tre, fordi vi ikke er kommet så langt endnu. Okay. Ellers så tror jeg, det er sådan set godt nok. Kan vi købe en bil? Upgrades, tuning, barn finds. Det er vi slet ikke kommet til alt det her nu. Men jeg kan se, at jeg kan gå ind og købe de der lige nu, men det vil jeg ikke. Så lad os bare se, hvad vi skal finde på i dag. Tak fordi I kigger med. Ja, der er flere radiostationer, dem har jeg ikke lyst til. Okay. And if you're into something much calmer, Timeless FM is back with a healthy dose of classical. Timeless FM. Okay. Det her, det er ved hus, vi købte sidste gang, eller vi fik sidste gang. Kan jeg slukke for min radio? Kom nu. Jeg ved ikke, om min radio er slukket, eller hvad den er. Lad os køre lidt. Så er der nu den slukket. Okay, godt. Lad os se, hvad vi har i nærheden. Hvad skal vi prøve i dag? Og tak fordi alle de søde kommentarer. Exhibition available. Tarn House Scramble. Dirt Racing. Dirt Racing. Det har vi prøvet det? Det ved jeg ikke, om vi har. Hvad er der ellers? Så vi er kommet så langt, så vi ikke låst op for så meget endnu. Så det er sådan set fint nok. Jeg er glad for, at I kunne lide de bedre indstillinger. Og jeg skal nok prøve at klippe noget af det der fra, når jeg bare kører. Der er nogen, der godt kan lide... når man bare kører, jeg ved. Men der er også nogen, der synes, det er kedeligt. De vil kun se racene. Men for mig er det her et bilspil. Og for mig er det bilerne, der er vigtige. Racene er sjove, og jeg kan godt lide at race. Men... jeg synes, det er vigtigere at nyde de her biler og se på dem og sådan noget, ikke? Men jeg kører lige derop, og så kommer jeg tilbage igen. Der er et stykke derop, så vi ses, når jeg kommer derop. Nej. Åh. Okay. Så er vi ved at være... kom nu, vend om bil. Jeg kørte bare tværs over det hele. Whee, fordi jeg tænkte, hvis vi nu skal... køre racer-ting her, rally, så skal vi øve os på lidt rally. Så lad os håbe, vi kan få fat i en ny bil. Jeg tror, vi har kørt i. Jeg kan ikke huske, hvilke biler vi har kørt i. Vi har kun tre, så vi må have kørt i dem, vi har. Okay, jeg skal åbenbart køre i den her bil. So, I should probably let you know that the mud will be real slippy out there because of all that rain we've been getting recently. Same course, totally different drive. Fordi vi har skiftet. Nu er det efterår. Okay, det er jo meget... vi skal ikke tune bilen. Lad os se, hvad vi skal køre imod. Ford Bronco, bla bla bla. Okay, en masse offroad køretøjer her. Og vi har en Ford Raptor. Kan jeg købe en anden bil? Det kan jeg vist ikke endnu. Så lad os bare køre det i den her. Og se, hvordan det går. Igen, så gælder det ikke. Selvfølgelig gælder det om at vinde. Altså, vi er 8 ud af 12 lige nu. Men det gør ikke noget, hvis ikke du vinder. Jeg vil selvfølgelig gerne vinde. Og blive bedre til spillet, fordi det er et sjovt spil. Jeg elsker de her spil. Så, men... Og så prøv at være med at snakke så meget, når jeg kører. Fordi hvis jeg snakker uafbrudt, så kan jeg ikke koncentrere mig om at køre. Så hvis jeg bliver stille nu og der, så er det altså derfor. Det kender I måske selv, hvis I spiller et eller andet spil, hvor I skal koncentrere jer. Så det er svært at kommunikere med sidemanden imens. Det er selvfølgelig godt, hvis man spiller et multiplayer-spil. Brug for kommunikationen, men det her er et singleplayer-spil, og så kan jeg godt være stille, når det sådan... jeg føler, at jeg bliver nødt til at koncentrere mig. Okay, prøv at se, hvordan regnen ser ud. Det ser fantastisk ud. Og stadig, jeg gør, hvad jeg kan, men YouTube, de hærger alle videoer med mange detaljer i, og det er der bare ikke noget at gøre ved. Så... men lad os håbe, at det stadigvæk står godt, altså at kvaliteten stadigvæk bliver lige så god som sidste gang. Jeg bruger det samme program den her gang, og så lad os håbe, at lyd og billede følges ad stadigvæk. At det her program mødt, jeg kan prøve. Sidste gang var bare en prøve for at se, om det var bedre. Og jeg synes, det var bedre, og I glæder til at synes, det var bedre. Og tusind tak, fordi I giver feedback. Det er jeg virkelig glad for. Så okay, det er første omgang, og vi er oppe på tredjepladsen. Frems. Så man kan koncentrere mig om mig. Ja, og jeg ved godt, at der går lidt tid mellem, at jeg laver videoer, og jeg laver ikke så meget Minecraft for tiden, men det er simpelthen fordi, jeg har fundet en ny hobby, som jeg har snakket med jer om. Og min YouTube-kanal er en hobbykanal, og det vil sige, når der er noget andet, der fylder i mit liv,
så kommer YouTube altid i anden rækkefølge. Hvis min familie, jeg skal noget med min familie, så kommer YouTube i anden rækkefølge. Hvis jeg, der er noget, jeg hellere vil lave end YouTube eller Minecraft, så får det første prioritet. Og det er der nogen, der ikke bryder sig om med en YouTube-kanal, at ejeren af kanalen ikke bare pumper videoer ud. Men sådan har min kanal aldrig været. Og hvis I er ny til min kanal, så bliver I nødt til at vende jer til, at det her er en hobby for mig. Jeg gør ikke det her for at tjene penge. Jeg gør ikke det her for at få en masse subscribers. Jeg gør det her, fordi det er sjovt. Jeg elsker at lave YouTube-videoer. Jeg elsker at spille computerspil. Men det er ikke altid det samme computerspil, jeg ønsker at spille. Og jeg har spillet Minecraft i 8 år. Så nogle gange har du behov for at tage en pause fra spillet. Altså, hvis du spiller det samme spil så lang tid, så bliver du nødt til at have pause fra det en gang imellem. Men der sker en rigtig mange spændende med ting med Minecraft for tiden. Efter 1.13 er kommet, de allerede på vej med 1.14, og der kommer til at ske vildt mange nye ting i Minecraft over de næste, ja, fremover. Fordi de har lavet fuldstændig om på Mojang, altså det er det, jeg snakker om. Dem, der laver Minecraft. De har lavet fuldstændig om på, hvordan de arbejder på at udvikle spillet, så de kan lave nyt indhold til Minecraft meget hurtigere, end de kunne førhen. Og det er fedt. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Men lige nu er jeg mest interesseret i fotografi. Jeg er over at fotografere en nabo, som skulle bruge nogle billeder til et bryllup med hendes børn. Og det er første gang, jeg nogensinde har været ude som fotograf med sex, hvis man kan sige det sådan. Hun bad mig om at komme over og tage billeder, fordi hun kunne lide de billeder, jeg tog. Og det var helt vildt fedt. Det var en kæmpe positiv oplevelse for mig. Bare fordi, at jeg har i mange år haft meget svært ved at komme ud af huset og møde nye mennesker og sådan noget. Og det er jeg blevet bedre til, føler jeg. Og så bare det, at der er en, der genkender... jeg vandt. Jeg har ikke engang holdt øje med løbet. Vi vandt. Fedt nok. Undskyld, jeg bare snakker. Men der er en, der genkendte og synes, at mine billeder var gode nok til, at hun vil have dem. Det var rigtig fedt. Og det var en virkelig god oplevelse. 200 billeder på 25 minutter. Og nu er hun i gang med at sortere dem. Og fortælle mig, hvad for nogen jeg skal forbedre, så hun kan printe dem ud og bruge dem til det her bryllup. Så det er rigtig fedt. Okay, lad os se. Vi fik førstepladsen. Vi fik nogle ting og sager. Noget credits, nogle penge. Så får vi noget influence. Jo mere influence vi har, jo flere ting åbner op i spillet. Lad os se, om vi stiger i level. What a drive! Woo! We'll have you in round 2 of the Dirt Racing series. Thank you very much. Oh yeah. It doesn't matter if you've already done this route. The fans will keep coming back for more. Okay, you'll get noticed, and it'll help you qualify for the round. It's a win-win. Okay, so det er også forskelligt. Nu snakker hele tiden. To the Horizon Autumn season. My team are helping me find our most influential rookie to compete in the next showcase. Want it to be you? Convince me. Selvfølgelig skal det være mig. Round 2 of the road racing series. And Joel mentioned that someone named Mike Steele is after you about a stunt thing. Undskyld, der kom stunt hero. And Alex says he's ready to kick off round 2 of dirt racing. But he's really excited to get going on the cross country series. Nu åbner det rigtigt op spillet, hva'? What are you waiting for? Okay, så nu fik vi åbnet for en masse ting. Det var fedt. Vi kan komme herop og køre om kap med Hyde har Speed Trap. Nå, det er ikke den. Hvad er det herop? Exhibition. Der kan vi køre i en eller anden form for Exhibition Race. Cool, og der var noget andet også. Nu åbner man alle tingene op. Det er rigtig spændende. Stunt car. Okay, det han sagde, det var, at du kan køre det samme løb igen og igen og igen. Fordi du bliver ved med at få influencer og få nye fans og sådan noget. Så det er rigtig cool. Så vi er her nu. Og vi har, der er et influence board her. Har vi overhovedet ramt nogen af dem endnu? Det ved jeg ikke, om vi har. Hey, rookie. Just letting you know, the auto show is now open. Come on down and browse. Vi kan komme ned og købe en bil. Og vi kan også købe en bil her. Og prøv lige at vente. Vi kan købe en bil, hvis vi er ved vores hus. Et skill point. Turn around when it is safe to do. Nej, jeg vil ikke. Hvad nu? Nu fik jeg okay. You can use skill point here to unlock car masteries. Every car has its own set, offering unique perks and bonuses. But skill points can be spent on any car you own. Er du færdig, Anna? Tak. Okay, skill points, så vi kan level en bil op. Men du har kun så mange skill points, så du skal vælge, hvad for nogle biler du vil level op. Jeg vil ikke bruge den lige nu. Jeg vil køre tilbage til... Hvor er mit hus henne? Hvorfor holder ham her ved mit hus? Kan du komme væk, din...
Det er mit hus. Ja, det kan selvfølgelig en pause menu. Okay, så det her det er andre spillere, der kører rundt. Der kan være op til 25 i området sammen med dig, fordi jeg spiller online. Okay, hvor er mit hus henne? Jeg havde ikke et hus. Jeg kan ikke finde mit hus. Jamen, vi kører bare herop. Og så kan vi købe en så kan vi købe en bil, når vi kommer derop. Fordi det kan være, at jeg holder uden for mit hus. Nej, jeg ved ikke, hvor mit hus er henne. Jeg kører lige der. Turn sharp left. In 100 meters, you will arrive at your destination. Så er vi ved at være her. Der står et port her. Influence port. No, you were supposed to crash into that thing. It was a bonus port. Kira's had her team hide them all over the place. That one was good for an influence boost. Okay, så man får mere influence, når man rammer de der boards. Det er godt. You så er vores destination her. Okay, kan vi så købe en ny bil? Jeg forstår ikke de her destinations. Er jeg ikke ved min destination? Kan jeg så gå herind nu? Nej. Herind. Og så købe en ny bil. Change car. Kan jeg ikke købe en bil? My cars, Audi, Ford. Okay, det vidste jeg vil skifte bil. Hvordan kan jeg købe en ny bil? Welcome back. Jeg tror ikke, jeg er der endnu. Deres menusystem er så forvirrende, og vi har fået et wheelspin også. Okay, giv mig en bil. Kom så. En Ford Mustang Coupe for 65. Oh yeah. Den vil vi gerne have. Kan jeg... Og vi har super wheelspin. Dem har vi 4 af. Ah, det er for vildt. Hey, rookie. If you liked the Horizon wheelspin, wait till you try the Horizon super wheelspin. Plus a higher chance of winning something really special. Vi fik en Lamborghini Countach. Åh, det er en fed gammel bil. Den hang på alle folks vægge tilbage i 80'erne. Det er en pin-up bil. Og en Bentley, en stor Bentley offroader ting. Og en DAP. Pff. Og en ny trøje, okay? Vi fik en stor Bentley og en Countach. Det er for vildt. Hvad får vi nu? Det får støvler, en hel masse penge. Åh, oh, wow. Og en mere offroad bil. Er det bare offroad afsnittet det her, eller hvad? Se, hvor mange penge vi har nu. Næsten 500.000. Og et par bukser. Og en gammel van. Og flere penge. Det er for vildt. Cars. Herhen. My cars. Så slipper vi for at købe en nu. Hvad for en bil skal vi hoppe ind i? Vi har kørt i dem der. Jeg tror, jeg vil ind i den her Mustang her. Get in car. Ja, den skal komme herover, hvor jeg er. En gammel Mustang. Hvad var det? 65? De er fede. Jeg kan godt lide de gamle biler. Gamle American Muscle biler. De er fede, synes jeg. Prøv lige at se den. Kan vi prøve at køre ind? Vi hører... Og det gamle indtræk. Hov, man kan ikke kigge rundt ind i bilen rigtigt. Det er meget sværere at kigge rundt ind i bilen, der er at kigge rundt uden for bilen. Kører ind i noget her. Okay. Jeg vil lige finde ud af, hvad vi skal, og så kommer jeg tilbage. Der er noget heroppe, der hedder et beauty spot. Hvor man kan... Det er sikkert bare et flot sted, hvor man for eksempel, hvis man vil tage billeder og sådan noget. Det ved jeg ikke, om vi har fået adgang til endnu. Jeg forventede, at jeg skulle trykke ned på... Op. Nej, det var ikke det, jeg ville. Nej, det var ikke det, jeg ville. Anna, nedad. Disable hat to hat. I need influence. I want to race. Lad os sige influence. Hun vil have mig derned. Jeg vil hælde op til det der beauty spot. Hvor var det, var han? Er det herovre, eller hvad er det her? Stunt driver. Den har vi gjort. Det her, det er... En eller anden spiller. Hvad er det der? Danger sign. Det er det, vi har hoppet ud over. Det kan være, vi kan hoppe længere, selvfølgelig. Der er et eller andet heroppe. Open cast. Cliff. Der er en klippe herover. Lad os prøve at køre over og se, hvad det her er for en klippe. Så kan vi køre over i den her view her.
Jeg har besluttet, at når jeg optager de her videoer her, så vil jeg, der er ikke så langt over, der er kun 2 kilometer, så vi kører lidt over sammen. Altså, hvis jeg skal køre hen til en ny event i en bil, så første gang jeg kører i den bil, hvor jeg skal lære den at kende, ligesom lige nu, det er første gang vi sidder i den her bil, så er jeg ved at lære bilen at kende, så optager jeg det. Og så selvfølgelig ræsene. Og hvis det er en eller anden speciel bil, ligesom vi fik en Veyron der, og vi skulle køre hen til det der stunt, så vil jeg også optage, at jeg kører derhen, fordi det er der, jeg lærer bilen at kende. Og så er der selvfølgelig nogle biler, vi får, som er så fede, at jeg bare vil køre mere i dem, fordi det er noget specielt, jeg elsker. Jeg tror lige, hopper udenfor. Man kan ikke rigtig nyde bilens udseende, når man er inde i bilen. Det er jo så... Jeg synes, biler er flottere udenpå end indeni, men der er nogen, der synes... Der er selvfølgelig nogle biler, der er super flotte indeni, hvor de har gjort rigtig meget ud af... At design, hvis du kommer ind i en ind i der store, rigtig store dyr, Ferrari eller Lamborghini eller en Veyron, alt det der, så vil indersiden af bilen, den vil være rigtig flot også, typisk. Så nu er vi snart oppe ved det her. Den er ikke hurtig, den her bil, men det var biler ikke i 60'erne. Specielt ikke amerikanske muscle cars. De var gode til at køre hurtigt lige ud. Så vi kan nok få fart på lige ud, men den er ikke særlig god til at bremse eller dreje. Det er en gammel bil. Og det er åbenbart et smukt sted heroppe. Et beauty spot. Lad os prøve at se, hvad det er. You have arrived at your destination. Okay, hvad skal man så, når man er her? Kan jeg gøre et eller andet? Drone mode. Jeg har ikke det der tage billeder endnu mode, tror jeg. Jeg ved det ikke helt. Men nu kan vi flyve. Kira said she was sending it over. You have? Yes, a drone. It's the perfect way to explore and map the festival. After you're done, can I have a play with it, please? Okay. Den vil ikke flyve ret højt op. Altså, den vil ikke flyve mere end 5 meter over jorden, eller sådan noget, 10 meter. Jeg skal lige... den er omvendt styring lige nu. Jeg bare se, om man kan... Ej, den er svær at styre. Ned. Hvordan kommer jeg ned? Den der knap. Og så skal den... Okay, jeg skal ændre det op og ned. Turbo. Stabilize. Hvad er det for en knap? Jeg kan sige right button. Okay, jeg holder right button inde, så holder den stille i luften. Nice. Okay, lad os komme ud af det her. Beauty spots. Og det er også et danger skilt. Okay. Så jeg tror, vi stopper det her afsnit med, at vi hopper ud fra det her danger... det er så kun danger skill. Okay, jeg tror det er et beauty spot, men det er det åbenbart ikke. Jeg glæder mig til, at vi låser op for, at vi kan tage billeder af bilen. Det kan være, at jeg allerede kan det nu, men det ved jeg ikke endnu. Så lad os se, om vi kan få masser af fart på, og så hoppe. Og så må vi afslutte videoen med det. Jeg laver ikke videoerne så lange, fordi jeg ved endnu ikke, om softwaren er god nok til at lave lange videoer. Woo! Oh! Danger sign failed. Der var ikke noget, der failed. Det var totalt med vilje, at jeg hoppede ned. Prøv lige vent. Er det ikke meningen, man skal... Nej, nu sidder jeg fast. Det gør ikke noget. Det er en total offroad bil, den her. Prøv lige at se, hvordan den klarer sig offroad. Den er bygget til det her, kan I se det? Jeg sidder fast, jeg tror ikke. Jeg tror, den ligger på bunden. Hallo? Kør. Den vil ikke køre her. Den er ikke bygget til... Hallo? Ja, nu er jeg helt bunden ud. Nu er der ingen af hjulene, der rører gulvet. Nu hænger den ligesom på kanten af klippen. Så prøv lige at se, om jeg kan... sådan. Ej, vi skal længere tilbage. Jeg har virkelig fået den her bil til at sidde fast. Kom nu. Tilbage, ja. Sådan. Og så kører vi. Og så skal vi ikke forsøge at dreje. Så bare køre lige ud. Nope. Okay. Jeg tror, vi kan konkludere, at den her bil ikke er bygget til offroad. Fordi jeg tror, hvis jeg havde en offroad bil her, så ville jeg kunne komme derned. Det kan jeg sikkert også ved at falde derned og vælte derned. Det er det, jeg prøvede på, men den bliver ved med at sidde fast, fordi det er ikke en offroad bil. Men jeg vil stoppe her for i dag. Tak fordi I kiggede med. Kan I passe rigtig godt på jer selv? Og så ses vi alle sammen næste gang. Hej hej. Kan dyt? En lille bonusklip her til sidst. Jeg så, videoen ikke var blevet så lang, så jeg tænkte, det kan være, at vi kan få lidt fart på her.
Så vi kan få den der amerikanske muskelbil til at blive våd. Eller noget tilsvarende. Okay. Okay, jeg tror, vi kan blive enige om, at den her bil, den er ikke lavet til det her område. Jeg vil bare lige se. Jeg vil lige vise, at jeg prøvede. Og så må jeg finde noget andet til næste gang. Okay? Det er rigtig godt for jer selv. Hej hej. Ja, kom så, kom så, kom så. Åh, hvad? Åh. Kan vi virkelig ikke komme derned? Jo, vi kan. Vi kan alt, hvad vi vil i det her spil. Hele mit mål er at få den her bil i vandet, så jeg ved ikke hvorfor. Jo, jeg er blevet stædig, tror jeg. Nej, okay. I behøver ikke se på mere. Hej hej.